Jamen det har jeg, fordi at jeg en dag fik den idé, at jeg ville være selvstændig jordemoder og hypnotisør, og så skulle jeg have akupunktur med, altså ansigtsakupunktur med. Så jeg havde lyst til at beskæftige mig med noget, som handlede om velvære og skønhed, og noget, der ikke sådan var tungt på den måde at arbejde med, men hvor man bare kunne gøre folk glade. Altså det har været rigtig vigtigt for mig, at kurset har været bygget ordentligt op og har haft en ordentlig længde. Der ligger masser af kurser ude på nettet, som er super kort varighed. Og det ville jeg ikke. Jeg ville have det bedste af det bedste. Så derfor gik jeg efter det her. Det er, jeg er så forelsket i det. Det er så fantastisk. Altså, jeg tror, jeg også bliver omtalt lidt som nørden på holdet, fordi der er simpelthen så meget fin motorik i det her. Jeg synes, det er helt vildt spændende at arbejde med. Så ja, det har fuldstændig levet op til de forventninger, jeg har haft, og endnu mere til faktisk.